Jamen, det er vores klare opfattelse, at medarbejderne er rigtig glade for massageordningen. Jeg er Helle, jeg er teamleder for studentermedhjælperne i Medicin.dk, som er en del af LIF-koncernen. Vi er en koncern, hvor Lægemiddelindustriforeningen, som er en brancheforening, de er mor i koncernen, og så er der en række datterselskaber. Health Group har været inde over ergonomisk gennemgang af arbejdspladser. De har været inde over arbejdspladsvurdering. Og så som det seneste, så er massageordningen med Health Group også kommet med. Ordningen betyder for os, at det er meget nemt for medarbejderne, fordi behandlingen foregår her i huset. Det startede med 1 gang om ugen, nu er det så 2 gange om ugen. Og det foregår via løntræk, bruttolønsordning, så medarbejderne skal ikke have penge upfront i forbindelse med behandling. Det vil sige, at man betaler, inden der bliver trukket skat af lønnen. Vi er glade for at kunne tilbyde den her type ordning, fordi det gør det så meget nemmere for medarbejderne. Og det er uanset om man har en lille skade eller en lidt større skade, man kan altid blive hjulpet godt på vej. Vi oplever samarbejdet både med Health Group og den tilknyttede massør som rigtig godt, virkelig godt, optimalt vil jeg sige. Og der har været stor lydhørhed fra Health Groups side over for vores ønsker. Jeg kan helt klart anbefale en massageordning fra Health Group. Det er nemt for alle parter, både virksomheden og for medarbejderne, og vi er rigtig glade for det.